Dinner for Drifting Band in Guyana. Men det er faktisk dobbelt unfair, fordi hvis nu at slædechaufføren han er lige ved at bremse dem, så vender de jo bare lige kanontårnet op, og så peger de på ham. Hvor nem er det så lige at trække sådan en slæde med helt til Randers, hva'? Rigtig flot.
Måske det er en skubber op over den der. Skal vi have ham til at lave en ordentlig julespil? Ha ha ha.